Velkommen til den tutorial, hvor vi skal vise, hvordan man kan lave en skubning, som man også kan kalde en parallelforskydning i programmet GeoGebra. Vi vil vise, hvordan man kan skubbe en trekant. Så først skal vi have lavet en trekant, og det gør vi ved, at man vælger, at man gerne vil lave en regulær polygon. Afsætter man lige 2 punkter i trekanten, sådan der, og så kommer der et vindue op, hvor vi skriver, at vi gerne vil have 3 punkter, fordi det er jo en trekant. Sådan der. Så skal vi have lavet det, der hedder en vektor. Det er lidt ligesom en pil, som indikerer, hvad for en retning trekanten den skal skubbes i. Og afstanden, hvilken afstand den skal skubbes. Vi trykker her vektor mellem 2 punkter. Og vi siger, at trekanten den skal skubbes i denne her retning og i denne her afstand. Sådan der. Så trykker vi her. Og trykker på parallel forskyd objekt med vektor. Altså man skal skubbe trekanten i den retning og den afstand pilen er. Man starter med at trykke på objektet, sådan der, og så trykker man på vektoren eller pilen, sådan der. Og så ser man, at man har skubbet trekanten fra den første position her og ned til den næste position. Det var en skubning.